Hvor er det, drømmen har ført os hen? Dæmring, regn og smus. En brandrød skyet himmel, der ustandsligt brøler med skarpe tordenskrald. En vædetung luft, der fyldes og sønderrives af skarpe syngende lyde, stønnen og skrig. En rasende hylen, splindren, sprøjten, bravende, skingrende, bristefærdig messing og trommeslag i stedse hastigere takt. Farvel, hvad enten du lever eller bliver derude. I øjeblikket så du en drøm af kærlighed stige frem af død og legemsutugt. Skal denne dødens verdensfest, den onde feberbrand, der rundt om tænder den regnfulde aftenhimmel i lue, engang blive kærligheds ophav? Hans Skaarup, hvordan kan det være, at du vælger at begynde dette program, som jo skal handle om musikken og menneskene i 20'ernes Berlin, med netop dette citat af Thomas Mann? Det er fordi, det er jo fra Troldfjellet, eller Trolddomsbjerget, som den hedder i den moderne oversættelse, hans berømte roman, hvor han sender sin hovedperson, Hans Castorf, ind i Første Verdenskrig. Og Første Verdenskrig er for mig at se, når vi skal tale om 20'ernes Berlin, baggrunden. Altså, den er kontrasten til den fantastiske eksplosion, der sker i årene bagefter. Og derfor, også fordi Thomas Mann citerer øvrigt fra Schuberts Vinterrejse, den musik, som vi hørte, var jo derfra. Og jeg synes, det er en god ting at begynde med denne voldsomme kontrast til dette overskud af humor og fantasi og pittepåsomhed, som vi skal tale om. Og ikke mindst letsindet. Også letsindet. Fort mit den Sorgen, das ist halt die Parole. Kinder, seid lustig und tanzt kaputt die Sohle. Was kann uns das Leben noch schöner geben als einen lustigen Tag? Ein bisschen leichter Sinn kann nicht schaden. Lass der Jugend ihr Vergnügen. Die frohen Tage verfliegen. Lass dir keine grauen Haare wachsen, denn ein bisschen Leichtsinn kann nicht schaden. Lass der Jugend ihre Freuden. Bist du also alt wie der Methusalem, musst du eingestehen, ach, ich war jung. Und darum drücke heute beide Augen zu, gib der Jugend nur den rechten Schwung. Langsam in ein gesetztes Alter wirst du elegisch und zuckst den Widerhalter. Schreibst die Memoiren aus jungen Jahren, wo du keck gesagt, ein bisschen Leichtsinn kann nicht schaden. Lass der Jugend ihr Vergnügen, die frohen Tage verfliegen. Darum lass dir keine grauen Haare wachsen, denn ein bisschen Leichtsinn kann nicht schaden. Lass der Jugend ihre Freuden. Bist du mal so alt wie der Methusalem, musst du eingestehen, ach, ich war jung. Und darum drücke heute meine Augen zu, gib der Jugend du den rechten Schwung. Dette letsind, som vi jo også hører her i sangen, hvordan gav det sig udtryk i 20'ernes Berlin? Det kan sig udtryk af, at efter denne voldsomme verdenskatastrofe, som man jo har oplevet i Første Verdenskrig, der blomstrede der altså en fantastisk kontrast også til, hvad skal man sige, den tyske bornerthed, som jo har præget Tyskland i årtierne inden Første Verdenskrig. Pludselig eksploderede det hele i en syndflod af alt muligt. Altså både synd og seksualitet og inden for revyerne, inden for den klassiske musik, alt malerkunsten for eksempel, alt eksploderede i en fantastisk kreativitet, som jeg tror sjældent man har oplevet i verdenshistorien. Men måske så er det værd at se lidt på den politiske situation også i Tyskland på det tidspunkt, Weimar-republikken. Hvad kom den til at betyde for berlinerne? Ja, altså, vi skal jo forstå, at efter krigen sluttede i november 1918, der opstod der jo en meget, meget voldsom turbulent tid i Tyskland, fordi kejseren abdicerede og rejste til Holland og gik i eksil, og der kom en revolution i 1920, hvor altså de røde og de sorte sloges mod hinanden. Så det var først omkring 1921, at det sådan begyndte at falde til ro, men så kom det også. Men så kom jo også samtidig med det inflationen i 1923, hvor man kan, jeg kan i hvert fald huske noget med pengesedler, hvor der stod en billion mark på. Ja,
Og det var jo, nu havde tyskerne først fået chokket med, at de havde ikke tabt Første Verdenskrig. Det havde de jo ikke, men de havde jo den her dolkestødslegende, som Hitler også brugte, med at de syntes, de var blevet frygteligt dårligt behandlet ved freden i Versailles i 1918. Og de skulle betale nogle enorme krigsskadeserstatninger, så de var jo forarmet i den grad. Og så ryger hele det, som Tyskland har hvilet på, sparsommelighed og orden osv., pludselig skrider det hele. Og pengene bliver ingenting værd. Hvad kommer det til at betyde for den menige berliner? Det kommer til at betyde, at folk går fallit, altså store forretningsmænd går fallit, de mister deres formuer, og det betød, at pæne mennesker, pæne damer, måtte gå på gaden og trække utugt for simpelthen at få til maden. Hvordan blev det så benyttet eller udnyttet af tilrejsende turister, for eksempel fra Danmark? Jamen, det blev der i højeste grad udnyttet, fordi jeg kan huske min gode ven Erling Skrøder, som jo har fortalt mig så utrolig meget om 20'ernes Berlin. Han brugte et udtryk, han sagde, ja, vi var jo mudderål, sagde han i dengang. Og han fortalte, at når man kom med en dansk krone, så kunne man jo få altså, de mest utrolige ting. Hvorimod tyskerne jo levede i meget stort armod på det tidspunkt der. Men galt det også jøderne? Altså, jøderne sad jo i mange gode stillinger. Det skabte jo også problemer senere, fordi sagfører for eksempel, læger, skuespillere, musikere, der var jo mange, mange jøder rundt omkring i det tyske kulturliv, og de havde jo en enorm indflydelse. Og i virkeligheden har jeg tænkt på, det er jo så underligt, at den der syntese af det jødiske og det tyske jo egentlig passer fantastisk sammen, fordi det er jo det, vi kan takke for, at 20'ernes Berlin blev så fantastisk eksplosiv, hvad kreativitet og kunst angår. Og i virkeligheden er det jo en frygtelig tragedie, at det så gik så galt årene efter. Skyldte det til misundelse, tror du? I høj grad. Det gjorde det. Det gjorde det. Også fordi der ligger jo det, at man skal have en syndebuk på en eller anden måde. Og så må jeg jo også nok sige, at jøderne har måske også gået lidt over kanten. Altså, de demonstrerer deres rigdom meget voldsomt i begyndelsen af 20'erne. Og det har selvfølgelig medført, at mange synes, at det var måske lidt for meget. Hvordan vil du karakterisere den tids musik? For eksempel et nummer som O Donna Clara? Typisk. Typisk for tiden. Det er jo i virkeligheden, O Donna Clara er jo en polsk tango. Og jeg kan huske, da jeg begyndte at beskæftige mig med 20'ernes Berlin, det var da jeg var en stor dreng, fordi det var jo dengang, at alt tysk var simpelthen forbudt årtierne efter krigen faktisk. Og jeg fandt jo ud af, at der var en Goethe, der var en Beethoven, og der var altså noget i 20'ernes Berlin, der var noget pragtfuld dansemusik, som jeg faldt for. Og jeg fandt jo ud af, at det havde en fantastisk kvalitet, og det blev jeg nysgerrig efter, så der gik jeg så dybere og dybere ned. Og der opstod egentlig min interesse for hele den fantastiske kreativitet, der var dengang. Og du tiltrækkes af det forbudt? Ja, det gør man jo altid, også fordi med den der seksualitet, som jo, altså den der, altså det, man var jo frygtelig uartig, og man levede jo, altså det var virkelig frivolt. Så i det lys skal man også se et nummer som O Donna Clara. Ja. In einer dämmerigen Diele tanzt die Spanierin jede Nacht. In ihrem edlen Profil ist die Sacharit neu erwacht. Und ein Genießer aus Posen, er schickt ihr täglich den Strauß roter Rosen, denn er hat wilde Gefühle und er flüstert weiß, wenn sie lacht. O Donna Clara, ich hab dich tanzen gesehen und deine Schönheit hat mich toll gemacht. Ich hab im Traum dich dann im Ganzen gesehen, das hat das Maß der Liebe vollgemacht. Bei jedem Tritte und Schritte biegt sich dein Körper genau in der Mitte und herrlich gefährlich sind deine Füße, du Süße, zu sehen. O Donna Clara,
Situation gesehen. Oder noch klarer, du bist wunderschön. Heimatland bald entfloh. Denn viel zu viel kosten Rosen, die man täglich schenkt ohne Lohn. Doch in der trauten Familie, nach ganz Braten mit viel Petersilie, fällt ihm das Herz in die Hose, denn auf einmal singt Grammophon. Oder noch klar, ich hab dich tanzen gesehen. Oder noch ein Halt hat mich toll gemacht. Ich hab im Traume dich dann im Ganzen gesehen. Das hat das Maß der Liebe voll gemacht. Bei jedem Schritt Tritte, biegt sich dein Körper genau in der Mitte. Und Herr, gefällt, sind deine Füße, du Süße, zu sehen. Oder noch klarer, ich hab dich tanzen gesehen. Oder noch klarer, du bist wunderschön. Hvis man nu forestiller sig, at vi to vi skal tage en tidsrejse tilbage til 20'ernes Berlin og gå ned ad Kurfürstendamm eller Unter den Linden, hvilke mennesker kunne vi så støde på der? Ja, altså det er jo et vidunderligt, hvad skal man sige, billede, du ridser op der, fordi det har jeg som til at tænkt over, nemlig hvis man, når jeg går på Unter den Linden nu om dage, så har jeg tænkt på, hvis, lad os nu sige, man gik en tur i 1928, hvor 20'erne sådan set står på deres allerhøjeste. Og hvem vil man gerne møde? Jeg vil da gerne møde for eksempel skuespilleren Gustav Gründgens, som jo senere hen kom til at lede tysk teater i nazitiden. Han var en meget, hvad skal man sige, eksperimenterende mand i 1920'erne. De store dirigenter, Otto Klemperer, Bruno Walter, Furtwängler i allerhøjeste grad, vil jeg gerne have mødt. Og så må man også tænke på, at dengang gik man jo i kjole og hvidt. Man havde smoking på, altså de finere selskab. Damerne var jo i lidt lange kjoler, nu var i meget korte kjoler, Charleston-kjoler. Det var en meget broget skue. Damerne havde store, flotte hatte på. Og samtidig så kunne man altså også ved siden af opleve nogle mennesker, som var så fattige og pjaltede og snavsede, altså fordi de simpelthen ikke havde til dagen og vejen. Det var et meget blandet billede. Jeg har simpelthen tænkt på, hvordan har det lugtet dengang? Altså prøv at tænke på stegeos og biludstødning og menneskelig lugt og sådan noget, det må have været en noget slem omgang. Altså, jeg har tænkt, lugten af Berlin i 20'erne. Ikke? Men du har jo et sandhedsvidne, din gode ven, nu desværre afdøde Erling Schrøder. Og han var jo i Berlin i 20'erne som ganske ung menneske. Hvad har han fortalt dig? Jamen, altså, da jeg mødte ham, jeg skulle lære en udsendelse en gang med Misse Møge, Kai Nellemose, og så skulle jeg interviewe Erling Schrøder, for de havde spillet sammen, og så finder jeg ud af, jeg kendte ham jo ikke dengang, at han havde været i 20'ernes Berlin, og han havde set en masse forestillinger dernede, og så sagde jeg til ham, må jeg ikke komme igen og høre noget om det? Og så kom jeg op til ham, og så fortalte han jo om, at han var i Berlin første gang i 1922. Og han var jo en fantastisk personlighed, fordi han havde en enorm hukommelse. Han havde en enorm sansning, og han sagde, at jeg kan smage den portvin endnu, som jeg drak og nød. Og så fortalte han om sit første møde med Berlin. Han sagde, at byen var mørk. Det var ikke lyst, sagde han, som i Paris, hvor det var lyst og festligt. Nej, gaderne i Berlin var mørke, og han sagde, så sagde han med sin stemme, lyset blev dødet i støv. Og det er jo mærkeligt at tænke på, at Berlin har været sådan lidt skummel, lidt mørk by.
Det ser man jo også i tidens scenografier, vel? Ja, det gør man faktisk. Man bruger jo enormt meget kontrasterne, også i de tidlige stumfilm, altså sort-hvidt, bruger man jo utrolig meget. Men alligevel så taler man jo om det der med berlinerluft. Hvordan kommer denne berlinerluft ind i støvet og mørket? Jeg ved det ikke. Jeg har tænkt over berlinerluften, fordi jeg har været der mange gange, også i nyere tid. Og jeg har simpelthen tænkt på, at om der var noget om berlinerluften. Er der en eller anden sådan kemisk ting, der gør, at man bliver betaget? Jeg tror det, fordi jeg har det sådan, når jeg kommer til Berlin også i dag, så er det ligesom om, at jeg bliver hævet op i en anden frekvens, der er mere på spil. Altså på en eller anden måde, i modsætning til Danmark, hvor vi tager sådan lidt lettere, pludselig er der mere på spil. Og jeg tror, det har noget at gøre med den kreativitet, og det, som Berlin også var i 20'erne. Jeg tror, det har, altså det er måske noget vrøvl at sige, men alligevel. Jo, man behøver jo bare at se på mandeidealet dengang i 20'erne. Vi vil måske kalde det lidt sødladent i dag. Ja. Men det er vel charmerende også. Det var da vidunderligt, fordi det var jo, altså, og det var jo en, der havde mandens charme er jo i virkeligheden feminin. Altså den der sødme, som manden viste over for kvinden, kyst i handknæde, fra og så videre, er jo i virkeligheden en slags feminin, hvad skal man sige, måde at være på. Og når det så bliver parret med noget maskulint, så bliver det jo dejligt. Og det er så gået tabt i dag. Det tror jeg ikke findes mere. Ich lieb sie seit vielen Wochen. Wir haben manchmal auch davon gesprochen. Was nützt das alles? Mein Pächter weiß, dass ach ihr Herzchen leider nicht mehr frei ist. Ihr Blick gebietet mir, sei still. Doch träumen kann ich, was ich will. Ich bin ja so galant, Madame, und das hat seinen Grund. Hab ich es dir vertraut, Madame, und ihre Sympathie, wenn sie erst auf mich warten, Madame. Dann werden sie schon, Madame, küss ich da die Hand, Madame, nur ihren Rosenmund. Det var jo oprindeligt Richard Tauber, som sang Ich küsse ihr Hand, Madame. Og han var jo en af Berliner personlighederne. Hvad var han for en person? Han kom egentlig fra en jødisk familie. Hans far var kantor, så han var altså opvokset med sang. Men han havde jo altså en ganske særlig stemme, som vi i dag oplever hos Domingo og Pavarotti. Men en mere sydladen tenorstemme, som også Benjamin Udilli havde det. Så det var en stemme, som man ikke hører i dag. Han sang på en anden måde. Men den har netop i sin
tonedannelse, den der varme og charme og sødme, som vi talte om med hensyn til, det har Taubers stemme. Fassbinder brugte ham i Berlin Alexanderplatz, indledningen til den film, der hedder Berlin Alexanderplatz, der bruger han noget, hvor Tauber synger fra en Lehar-operette. Og jeg kan huske, Erling Schrøder sagde til mig, det er for mig essensen af Berlin. Det er det, Fassbinder har lavet der, indledningen til Alexanderplatz. Det er også sjovt, fordi hvis man kan gå ind på YouTube, så kan man, når man søger på ham og I kysse i hand, madame, så kan man se et gammelt klip fra 29 med Marlene Dietrich, ja. I kysse i hand, og hvor man også hører Richard Tauber synge sangen. Men disse gamle stumfilmklip med blandt andre Marlene Dietrich, hvad siger de dig i dag om hele stilen? Jamen, altså, de siger, de har jo helt den der stil. Altså, de har jo helt den der sødme, som på en eller anden måde, jeg synes, det kilder på en særlig måde. Og man bliver glad, man bliver varm, og det er også derfor, man søger det. Og det er også det, jeg synes, vi i dag oplever i de her numre, som vi hører, at der er altså en fantastisk kvalitet, altså af både musikalitet, og så er der jo det der tyske, det man kalder Wortwitz, altså disse sjove ordveksling og så videre, som jeg synes er yderst charmerende, som også hører den tid til. Det ser man heller ikke mere. Du fortalte, at Richard Tauber, han var jøde. Hvad skete der med ham? Han kom først til England. Han kom først til Østrig, fordi Østrig blev først besat i 38, og der sang han på Statsoperaen. Så kom han til England, og så blev han syg efter krigen, og han døde i 1948. Og når man tænker på, at han havde været en af de rigeste mænd i Berlin, de rigeste kunstnere i Berlin, han døde i London i yderste fattigdom. Men så havde han sin gode veninde Marlene Dietrich, som jo også var rejst ud af Tyskland i 1931. Hun måtte betale hans begravelse. Og så oplever man jo altså nogle skæbner, som har været så glorværdige i det årti, som 20'erne er. Og så sker der altså de forfærdeligste ting med dem senere. Marlene Dietrich kommer vi jo tilbage til, men vi skal tale om en stor personlighed inden for tyske teater, nemlig Max Reinhardt. Ja. Og hvad han betød for Berlins teater. Ja, altså, personligt kan man jo forholde sig til de billeder, man ser, og der er også nogle enkelte film, der er blandt andet Sommernatstrøm, som han lavede i Amerika. Men jeg må sige, for mig er det først og fremmest det, som Erling Schrøder fortalte mig, fordi han havde set en række af hans forestillinger, og han sagde, at han havde de kæmpe store forestillinger på Cirkus i Berlin, hvor der var 5.000 mennesker. Og så havde så spillet han Strindberg, han spillede eksperimenterende stykker på andre scener, han havde kabaret, han havde en enorm bred pensel. Han var et af de største teatergenier, vi nogensinde har haft. Og han var rent faktisk den første i Tyskland, som benyttede drejescenen helt tilbage i 1905. Ja, det gjorde han. Og så var der noget også med hans måde at lyssætte på. Ja. Kan du fortælle mere om det? Jo, fordi der sker jo det, at der omkring århundredeskiftet, så får man jo det elektriske lys og kan bruge det som scenemulighed. Og det giver jo en fantastisk mulighed til teatret, hvor man altså har siddet med nogle stearinlys foran på rampen. Pludselig kan man lyssætte operetterne med alle mulige farver osv. Og det forstod Reinhardt på en fantastisk måde. Og jeg kunne mærke på Erling, det Erling kunne, han var trods alt en af vores betydeligste instruktører, det sagde han, det havde jeg lært hos Reinhardt. Jeg har lært, hvordan man arbejder med en skuespiller. Og han fortalte jo om de der skuespillere, han havde set dernede, Werner Krauss, og som jo var en af de allerstørste, og hvordan de spillede, Reinhardt dæmpede dem helt ned, så de spillede altså kammerspil, og så sagde Erling, og derved blev de jo meget større, sagde han. Det gjorde de også. Og bemærkelsesværdigt er det jo også, at det var Max Reinhardt, der faktisk sammen med Richard Strauss og Hofmannsthal gjorde Salzburg til festspilby. Ja, det var det. I 1920. Man har jo fortalt den historie, at de lige efter krigen mødtes på Domkirkepladsen i Salzburg, og Hugo von Hofmannsthal, Richard Strauss, komponisten Richard Strauss, og Max Reinhardt, og så talte de om, skal vi ikke lave festspil i denne by, fordi vi trænger også til noget positivt og godt på europæisk plan. Han var en meget stor personlighed. Men det var jo ikke kun
det store, seriøse, såkaldt seriøse teater, Shakespeare osv. osv. og Goethe, som han satte i scene. Men han dyrkede også den lette muse. Det gjorde han. I sine kabaretter. Ja. Hvad var det for en type kabaretter? Det var litterære kabaretter. Og jeg har for eksempel en bog her, som jeg har arvet fra Sally Maria Krone. Den er fra 1926 af en forfatter, der hedder Klabund. Og han skrev tekster til kabarererne, og der havde de jo altså også nogle fabelagtige tekstforfattere, de her politiske kabarerer, fordi pludselig i Weimar-republikken, så blev censuren jo ophævet, og det vil sige, at man kunne jo altså skrive og gøre, som man ville, og det frigjorde jo en masse energi, en masse kreativ energi. Og det gjorde Friedrich Hollander jo også. Han havde jo også en kabaret, Tingel Tangel, hvor han lavede politiske kabareter. Ja. Hvilke konsekvenser fik det for en stor komponist som ham? Altså, han var jo også af jødisk oprindelse, så han måtte jo også flygte i 1933. Og jeg har hans erindringer, og den hedder Ich bin von Kopf bis Fuß auf Liebe eingestellt, fordi, og det er fra med hensyn til Den Blå Engel, hvor han har jo skrevet musikken til filmen Den Blå Engel, til Marlene Dietrichs sang. Han måtte flygte, liggende på bagsædet af en bil, ud til en banegård i Berlin, hvor hans kone, hun kørte altså igennem byen, og de kom altså med toget ud af Berlin, mens man endnu kunne. Senere hen kom han til Amerika. Men han samarbejdede jo også med Max Reinhardt. Det gjorde han, ja. Det gjorde han. Altså, Max Reinhardt forstod jo i den grad at vælge de rigtige kunstnere ud, de rigtige musikere, de rigtige tekstforfattere ud. Hvad var det for noget musik, for nogle sange, Hollander skrev til Max Reinhardt for eksempel? Ja, han skrev jo for eksempel, jeg kan huske, at Erlend Skrøder fortalte mig om, at han havde set en forestilling, der hed Fair, og det var vist nok det sidste, Max Reinhardt satte op i Berlin, den er fra 32. Og der var der en sanger, en lille mand dengang, der hed Kurt Bois. Herhjemme kaldte man ham for Kurt Bois. men den her sanger, han sang en sang, der hed Guck doch nicht immer nach den Tango Geiger hin. Ich habe auch ganz schöne Beine. Og det, Erling fortalte, at forestillingen var ikke noget særligt, men det var teater, altså. Det, han sagde, det var en dejlig forestilling, ikke? Fordi det var godt teater, ikke? Og en god sang. Ging ein Mädel früher tanzen mit einem Mann, sah sie keinen anderen an im ganzen Saal. Alte Birkeherren spielten auf zum Tanz, die war dem Mädel ganz und gar egal. Doch seit der Himmel uns die Jazzband geschenkt, wird so ein Mädel immer zu abgelenkt. Schließlich wird man bös. Kind, du machst mich ganz nervös. Guck doch nicht immer nach dem Tango-Geiger hin. Was ist schon dran an Argentinien? Du siehst ja gar nichts mehr, dass ich noch bei dir bin. Ich hab doch auch ganz schöne Linien. Der Junge wirkt auf dich wohl spanisch, jedoch aus dir macht er sich gar nix. Also bitte guck doch nicht immer nach dem Tango-Geiger hin. Was ist schon dran an Argentinien? Sicher ist es bloß die olle Uniform, die wirkt wie Chloroform auf jede Frau. Zöge ich mir so eine Affenjacke an, fängt sie mit mir was an, ich weiß genau. Doch ich verschimme Gott sei Dank solche Tricks, mich muss man lieben, wie ich bin und gar nix. Wenn sie sich verknallt, bitte schön, mich lässt das kalt. Guck doch nicht immer nach dem Tango-Geiger hin, was ist schon dran an Argentinien? Du siehst ja gar nicht mehr, dass ich noch bei dir bin. Ich hab doch auch ganz schöne Linien. Der Junge wirkt auf dich wohl spanisch, jedoch aus dir macht er sich gar nix. Also bitte guck doch nicht immer nach dem Tango-Geiger hin, was ist schon dran an Argentinien? Raus!
Man kan jo ikke sige Friedrich Hollander uden også at sige Marlene Dietrich. Du har allerede nævnt hende og Der Blaue Engel. Men hvordan placerede Marlene Dietrich sig i det berlinske kabaret- og filmmiljø før Der Blaue Engel? Hun, jeg kan huske, at jeg har oplevet hende i 60'erne her i København. Og der sagde hun, at hun var ganske ukendt, og hun kunne ingenting, instruktøren mødte... Josef von Sternberg, ja. Da han mødte hende, det passede overhovedet ikke. Hun havde en lang karriere fra midten af 20'erne, både på scenen og på stumfilm. Så hun var bestemt ikke nogen urutineret kunstner, da Sternberg fandt hende. Men hun havde jo altså... noget ganske særligt, for nu at vende tilbage til vores begyndende tema. Hun havde jo altså en eller anden seksualitet, som i den grad banker igennem på filmlæret. Og det er jo altså meget af det, vi oplever med de kunstnere i Berlin, det er jo noget underligt dobbelttydigt seksuelt noget, fordi hele den der kultur var jo også dybt seksuelt præget. Altså... seksuallivet og blomster jo fuldstændig frit altså på det tidspunkt der. Og det er jo Marlenes hemmelighed eller hendes varemærke, det er seksualiteten. Der går jo mange sjove historier om hende fra den periode. Ja. Tror du, de er sande? Ja, det tror jeg bestemt. Ja. Marlene Dietrich var biseksuel, og det var der mange, der var. Det var Greta Garbo også. De havde på et tidspunkt i Amerika havde de den samme elskerinde, Marlene Dietrich og Greta Garbo. Det ved man. Det er ikke noget sladder, jeg sidder og fortæller her. Men det var så almindeligt, at det havde man. Og også det der med, at kvinder pludselig kunne, altså lesbiske kvinder, havde for klubber og foreninger i Berlin, og det var noget, man synes var pikant. Der var jo en hel række kendte typer dengang. Claire Waldorf, for eksempel. For eksempel Claire Waldorf, som jo var en pragtfuld... Hun var ikke køn, slet ikke. Men hun havde en fantastisk personlighed, og hun havde en rå stemme, som også er et aspekt af 20'ernes Berlin. Det er det meget folkelige. Og hun var politisk i nogle af sine sange. Hun var meget sådan kvindefrigørende. Men hende havde Marlene Dietrich et forhold til, det ved man også helt præcist. Hvad skete der med Claire Waldorf efter 33? Hun gled fuldstændig ud i glemsel, og så vidt jeg husker, rejste hun til, bosatte hun sig i Bayern, og hun kom aldrig sådan tilbage til scenen igen efter krigen. Hun døde en gang i 50'erne, så vidt jeg husker, og jeg mener, hun fik en meget beskeden pension, men jeg har set billeder af hende som meget gammel dame, men hendes karriere var slut i 33, men vi har altså heldigvis utallige pladeindspilninger med hende. Og man kan faktisk også der gå ind på YouTube, hvor en del af hendes gamle indspillinger, de ligger. Hun er pragtfuld. Hun var næsten at lytte til som en tidlig Liva Weel. Ja, men hun havde, Liva Weel var mere forfinet. Claire Waldorf er rå. Hun har den der råhed, asfaltråhed, som man sagde i Berlin. Men så er der jo også et sandhedsvidne, som hedder Christopher Isherwood, ja. Som jo skrev Farewell to Berlin, for eksempel, og Mr. Norris skifter tog, og i 76 kom så Christopher and His Kind. Hvordan vil du placere ham som sandhedsvidne med hensyn til den seksuelle frigjorthed i 20'ernes Berlin? Han var jo selv homoseksuel og levede et sådan liv i Berlin dengang. Og det kunne han jo også, fordi det kunne man jo ikke i England, hvor han kom fra. Når man læser hans bog Farvel til Berlin, og han beskriver livet, altså også dagliglivet på bunden, det synes jeg altså, det dufter af det, som jeg føler må have været rigtigt. Jeg synes, han er et meget fint sandhedsvidne. Han fortolker jo ikke, han skildrer. Han skildrer. Han siger jo også, I am a camera. Mm. Altså, jeg er et fotografiapparat, der bare registrerer. Det gør han jo også, når han skildrer. Han sidder på sit værelse og ser ud på gaden ned hvordan lygterne langsomt tændes, og hvor bordellerne, der ligger dernede, og de letlevende damer, og beværtningerne åbner. Og man kan i hans bog jo, får man jo et fantastisk billede, så man næsten kan lugte byen. Men vi skal tilbage til Friedrich Hollander og en af hans sange, som blev fortolket af Willy Fritz, som jo var en af de kunstnere, som ikke flygtede fra Tyskland efter 33. Men han kom alligevel helskindet igennem krigen med æren i behold, om jeg så må sige. Han skulle ikke afnazificere os. Hvordan kan det være? Han var jo ikke med i politiske film.
Han spillede løsspil. Han var, nu kan jeg nævne nogle af de første talefilm, Kongressen Danser, hvor han spillede sammen med Lillian Harvey. Det var et meget berømt elskerpar. Han var også med i De Tre fra Benzintanken med Hans Rymand og Hans Brausewetter. Og han spillede en masse sådan elskerroller op igennem 30'erne og 40'erne. Men han kom aldrig ind på, altså jeg tror ikke, han på noget tidspunkt har spillet med i film, der på nogen måde, hvor han kunne angribes for nazistiske sympatier. Jeg har et meget sympatisk indtryk af ham, altså som et rart, fint menneske. Hvad er det for en sang, som vi skal høre Mads Elung Jensen fortolke? Ja, altså jeg kan huske det tilfældigvis, det er, for den er fra en film fra 1930. Jeg kan ikke huske, hvad den hed, for den er totalt glemt i dag, filmen. Men den huskes på grund af hollænders melodi. Og den handler altså om en mand, der vil flygte til Fijiøerne, og så vil han lade sit lame farve med sort farve, så han kommer til at ligne de indfødte på Fijiøerne. Og det var jo også meget almindeligt dengang, at man drømte om eksotiske steder og sådan noget. Man kunne ikke rejse så meget. Det havde folk ikke penge til. Men man drømte meget om det eksotiske og tropeøerne og nøgne kvinder og alt sådan noget. Ach, wie herrlich ist es in Paris, die Frauen sind so süß und dennoch ist mir mies. Jeden Abend Smoking oder Frack, so geht es Tag für Tag, das ist nicht mein Geschmack. Ich lass mir meinen Körper schwarz bepinseln und fahre an Fidschinseln, nach den Fidschinseln. Dort ist doch alles paradiesisch neu, ach, wie ich mich freu, ach, wie ich mich freu. Mein Feigenblatt mit Muscheln, Muscheln, Muscheln und werde mit dem Fidschi-Puppe kuscheln, kuscheln, kuscheln. Von Bambus richte ich mir eine Klitsche ein. Ich bin ein Fidschi, will ein Fidschi sein. Ach, wie herrlich ist doch die Fidschei. Dort lebt man steuerfrei und ohne Polizei. Ach, von Smoking gibt es keine Spur. Man liebt nur eines nur, das ist die Nachtkultur. Ich lass mir meinen Körper schwarz bepinseln und fahre nach Fidschi-Inseln, nach den Fidschi-Inseln. Dort ist doch alles paradiesisch neu. Ach, wie ich mich freu, ach, wie ich mich freu. Ich trage mein Feigenblatt mit Muscheln, Muscheln, Muscheln und werde mit Fidschi-Puppe kuscheln, kuscheln, kuscheln. Von Bambus richte ich wie eine Klitsche ein. Ich bin ein Fidschi, will ein Fidschi sein. Ich trage nur ein Feigenblatt mit Muscheln, Muscheln, Muscheln und werde mit Fidschi-Puppe kuscheln, kuscheln, kuscheln. Von Bambus richte ich wie eine Klitsche ein. Ich bin ein Fidschi, will ein Fidschi sein. Mange politiske og også jødiske kunstnere, de måtte jo flygte ud af Tyskland efter 1933, og mange af dem endte jo i England og i USA. For eksempel hollænder, men også en komponist som Kurt Weill. Yeah. Hvordan kom disse kunstnere til at præge for eksempel det amerikanske kulturliv? I allerhøjeste grad. Der var jo også i Californien var der jo en stor koncentration af flygtninge fra Østrig og fra Tyskland fra 45. Det var ikke alene jøder, men det var også folk, der havde venstreorienterede sympatier eller var socialdemokrater. Thomas Mann for eksempel, sangerinde Lotte Lehmann, de boede i Bruno Walter, den store dirigent. Det sjove ved det er, at hele den der kreativitet, som 20'ernes Berlin er, den eksploderer ligesom en bombe, der eksploderer, og så bliver det helt sendt ud alle mulige steder i verden. Til Frankrig først, til England og til Amerika. Og det kommer i den grad til at præge, altså Hollywood for eksempel, ikke? Broadway er jo i den grad præget af Kurt Weill for eksempel, ikke? Han var en af de store komponister, og det er sjovt, når man ser, hvor mange operetter de har spillet på Broadway eller musicals, så er det Kurt Weills sange, der stadigvæk synges. Men Kurt Weill, han stammer jo fra den politiske cabaret i Tyskland. Hvordan havde denne cabaretform udviklet sig i 20'ernes Berlin? Altså, den begynder jo allerede der i begyndelsen af 20'erne, og Kurt Weill kommer jo først ind i billedet i midten af 20'erne. Han er født i 1900, så han var jo en ganske ung mand. Og han finder sig ud af at arbejde sammen med Bertolt Brecht,
Og det store verdensgennembrud kommer så i 1928 på Teater am Schiffbauerdamm, hvor de laver Drei Groschenoper, som jo blev, det er nok noget af at det, som er blevet stående stærkest fra 1920'erne, det er den. Og det er et gammelt engelsk skuespil af John Gay, der hedder Tiggeroperaen, som man havde bearbejdet, og så havde man indlagt sange. Og jeg kan huske, at for nu at vende tilbage til Erling Schrøder igen, han havde været og set forestillingen der i 1928, og han sagde, at det var ophidsende godt, sagde han. Og han kom senere hen til iscenesætten i København, han spillede sågar Marquis i en opførelse en gang i 30'erne. Men jeg kan huske, at han nævnede en skuespillerinde, der hedder Rosa Valletti, som øvrigt også er med i Den Blå Engel. Hun har en mindre rolle der. Hun spillede Mrs. Pitcham i Drei Groschenoper, og hende kunne han altså ikke glemme, fordi hun var fabelagtig god. Og det var vel Lotte Lenya, som spillede Polly Pitcham? Det var Lotte Lenya. Og så var det øvrigt en sønderjyde, der spillede Harald Paulsen, der spillede Marquis i den første opførelse. Den ligger herovre på den gamle grammofon, originalen 78'eren. Det gør den. Og det er så Marquis Messer. Ja, det er Marquis Messer. Unser Haifisch, der hat Zähne, und sie trägt er im Gesicht. Und Marquis, der hat ein Messer, doch das Messer sieht man nicht. An einem schönen blauen Sonntag liegt ein toter Mann am Strand und ein Mensch geht um die Ecke, den man Mäcki-Messer nennt. Und Schmollmeier ward gefunden, so mancher reiche Mann, und sein Geld hat Mäcki-Messer, dem man nichts beweisen kann. Genitale ward gefunden mit nem Messer in der Brust und am Kegel Mäcki-Messer, der von allen nicht gewusst, und das große Feuer in so, sieben Kinder und ein Greis in der Menge, Mäcki-Messer, den man nicht fragt und der nicht weiß. Die minderjährige Witte, deren Namen jeder weiß, wachte auf und war geschändet. Mäcki, welches war dein Preis? Wachte auf und war geschändet. Vi skal nu fra den politiske scene over til den, må jeg sige, lidt lettere underholdning. Vi skal tale om Comedian Harmonists. Og det er jo en meget betydningsfuld gruppe for tysk underholdningsindustri i 20'erne. Hvordan opstod den gruppe? Det var en mand, en skuespiller, sanger, der hed Erich Frommermann, som fik den idé at lave et boysband, som man kan, det kan man sige med et moderne udtryk. Men han ville altså lave en sanggruppe, der bestod altså af fem sanger og en pianist. Og han satte så en annonce i Berlin Lokalanzeiger, så vidt jeg husker, i 1926. Og han fik en masse henvendelser, fordi da de skulle prøve de forskellige, der skulle være forsøgning, så stod der i hundredvis af unge mænd på trapperne og ned ad gaden. Og det siger jo altså noget om også den sociale situation, at der var mange, der gerne ville have et job. Men man valgte så
en, jeg tror, der var en fra Bulgarien, der var en fra Polen, så var 2-3 jøder i øvrigt, og så var der, altså det var sådan en international gruppe. Og de dannede så en særlig stil, som man ikke havde hørt før, altså en særlig sangstil, hvor de indspillede klassiske numre, for eksempel Rossinis overture til Barberen i Sevilla, som de sang. Og så havde de jo altså leverandører, både med tekster og med musik, at noget af det bedste, man overhovedet kunne have. Så de indspillede jo slager og lettere ting også, samtidig med, at de indspillede tyske folkesange. De havde et enormt bredt repertoire. De blev afsindigt populære. De optrådte i øvrigt, ligesom her i dag, i kjole og hvidt, og rejste altså rundt i Europa. De var også i USA, og de var i København adskillige gange og blev meget, meget populære. Men hvad skete der med gruppen efter 33? Ja, så blev den delt, fordi de såkaldt ariske, de dannede en ny gruppe i Berlin efter 33, og nogen rejste så til Østrig, og der var også noget, der senere kom der også noget i Frankrig. De blev sådan spredt, og så fik de nogle andre navne. Men de levede op i 70'erne, og de blev spredt over hele verden. En kom til Australien, og en kom til Østberlin. Og, ja. Men vi skal høre et nummer, som hedder Mein kleiner grüner Kaktus. Hvad er det for et tekstmæssigt univers, denne sang den opererer indenfor? Ja, det er jo altså det er jo vanvittigt morsomt med, fordi det er jo det dobbelttyde, det lidt frække, betyder det nu det ene eller det andet, eller kan det betyde sådan og sådan og sådan. Og i virkeligheden er det sådan noget crazy noget, det der bliver sunget, egentlig noget forfærdeligt vrøvl, men det er jo serveret altså med en musikalitet og en ordveksling, som gør, at man føler sig utrolig dejligt underholdt. Og det er tidens stil. Ja, det er det. Rosen, Tulpen und Narzissen leisten sich heute die kleinsten Leute. Das will ich alles gar nicht wissen. Mein kleiner grüner Kaktus steht draußen am Balkon. Holleri, holleri, holleri. Was brauch ich rote Rosen? Was brauch ich Rosenmohn? Holleri, holleri, holleri. Und wenn dein Bösewicht Ungezogenes spricht, dann hol ich meinen Kaktus und er sticht, sticht, sticht. Mein kleiner grüner Kaktus steht draußen am Balkon. Holleri, holleri, hollero. Man findet gewöhnlich die Frauen ähnlich, die Blume, die sie gerne tragen. Doch ich sag täglich, das ist nicht möglich. Was sollen die Leute sonst von mir sagen? Mein kleiner grüner Kaktus steht draußen am Balkon. Holleri, holleri, hollero. Was brauch ich rote Rosen? Was brauch ich Rosenmohn? Holleri, holleri, hollero. Und wenn ein Bösewicht was Ungezogenes spricht, dann hol ich meine Kaktus und er sticht, sticht, sticht. Mein kleiner grüner Kaktus kommt draußen am Balkon. Holleri, holleri. Halten Sie davon, holleri, holleri, hollero. Er fiel mir aufs Gesicht, ob's glauben oder nicht. Nun weiß ich, dass Ihr kleiner grüner Kaktus sticht. Bewahren Sie Ihren Kaktus, gefälligst anderswo. Holleri, holleri, hollero.
Du fortalte jo, at komedien Harmonist, de ofte besøgte Danmark og København. Men der var også mange danske kunstnere, som tog til Berlin. Hvorfor var det attraktivt at tage til Berlin for danskere? Der var jo store muligheder dernede. Altså også, nu kan vi tage for eksempel, en af de allerstørste var Asta Nielsen. Og hun var meget lykkelig for at komme til Berlin, fordi der kunne hun jo få helt andre filmroller, end hun kunne få her i Danmark. Der var en tenor, Helge Rosvinge, som tog der ned i slutningen af 20'erne. Han fik jo en kæmpe karriere på Berlins Statsopera og kom desværre lidt galt afsted med systemet senere hen. Hvordan det? Ja, fordi han var jo meget gode venner med Hermann Göring og meget interesseret i de nye toner i tysk politik. Så, og han lavede jo ikke nogen forbrydelser, men han var meget positiv over for systemet. Så han var ikke velkommen i Danmark efter 45. Men hvordan befandt en Asta Nielsen sig i UFA-studierne i Berlin? Hun befandt sig i glimrende. Og hun havde jo en pragtlejlighed i Fasanenstrasse i Berlin, hvor hun levede high life. Hun tjente jo masser af penge. Og hun var jo berømt på den måde, at der blev lavet cigaretter. Der hed Asta Nielsen cigaretter, og vi kan ikke forestille os, hvor berømt hun faktisk var i de år. Men hvorfor valgte hun, modsat sig Leander, som jo blev lidt for længe, hvorfor valgte Asta Nielsen at tage hjem til en, kan man næsten sige, ikke-karriere i Danmark? Det tror jeg har haft. Der er flere svar på det spørgsmål, og der kan jeg holde mig til, hvad hun selv har sagt. Men jeg tror ikke, hun egnede sig til talefilm. Hun var en mimisk skuespiller, og hun havde jo heller ikke nogen karriere, efter hun kom tilbage til Danmark. Jeg tror, hun var en typisk stumfilmstjerne. Men hun har fortalt en gang, kan jeg huske i radioen, at hun havde været ført sammen med Hitler, da han kom til magten i 33, og havde haft ham til bords. Og så sagde han til hende, ja, fru Asta Nielsen, nu, der er jo også en plads til dem i det tredje rige og så videre, fordi jeg kan jo tale og sige så mange ord, men bare en enkelt bevægelse af dem, og så forstår alle folk jo, hvad de mener. Så sagde hun, mener de den her? Og så sagde hun, ja, så var det så ligesom, der blev en afgrund mellem os, sagde hun. Vi sidder her med en bog, en meget smuk bog fra tiden. Den er fra 27. Hvordan har du fået den? Den er her, ja. Jeg har jo altså kendt så mange mennesker, der har levet i Berlin i 20'erne. Og jeg må også indrømme, jeg har været frygtelig nysgerrig, fra jeg var ganske ung. Så derfor har jeg jo altså en masse beretninger fra den tid. Og den her har jeg arvet fra Maria Krone. Hvem var hun? Hun kom egentlig fra Østrig, men hun var lystspilskuespiller inde i Berlin i 20'erne. Og i slutningen af 30'erne blev hun gift med en dansker, der hed Krone. Hun hed egentlig Maria West, da hun spillede komedie i Berlin. Og hun havde kommenteret blandt andet nytårskoncerterne på tv i mange år i 1960'erne, fordi hun var ekspert i østrigsk kultur. Men der er jo nogle rimelig bekendte fotografier i denne bog. Ja, der er jo nogle af hende, hvor man ser hende i altså det eneste, hun har her. Hun er nøgen, og så har hun en stor vifte, som dækker kroppen. Hun var en meget smuk kvinde, og hun sagde altid, glem nu ikke kærligheden, sagde hun. Hvad har hun fortalt om Berlin dengang? Hun fortalte jo meget om hun var fotomodel. Det kan vi jo se her. Og hun spillede altså på lettere roller. Jeg tror ikke, hun var noget stort talent. Altså, det tror jeg ikke, hun var. Men hun fortalte jo om livet, og jeg tror absolut, hun levede det lette og lette liv med elskere og med erotik og alt sådan noget. Og hun var en meget smuk kvinde, så det tror jeg bestemt. Men så var der jo også den højt elskede Max Hansen. Ja. Han var jo også optrådt jo også i Østrig, men også han var jo elsket i den grad i tysk teater. Og først og fremmest, for han spillede jo sommer i Tyrol, og det var jo en af hans glansroller, den kom han også til at spille i Sverige senere hen og i København. Han var elsket både i Berlin og i Wien i den grad, men da så nazismen kom, så måtte han jo så tage tilbage til Danmark. Jeg ved ikke om han var halv jødisk eller sådan, det er jeg ikke helt sikker på, men han kunne i hvert fald ikke fortsætte. Men charme, det havde han. Det havde han i høj grad. Der Wiege lag, da war es schon zu sehen, der wird so wunderschön, wie ein Standbild aus Athen. Und so vergingen Jahr um Jahr, der Sigi wuchs heran, voll Neid war jeder Mann, da sagte man,
was kann der Sigismund dafür, dass er so schön ist? Was kann der Sigismund dafür, dass man ihn liebt? Die Leute tun, als ob die Schönheit ein Vergehen ist. Man soll doch froh sein, dass es so was Schönes gibt. Was kann der Sigismund dafür, dass er so schön ist? Der Sigi ist nun mal ein süßer Kavalier. Und dass er immer bei den Damen gern gesehen ist. Was kann der Sigismund dafür? Frau Lehmann, diese Spröde war, die war bei Sigi zahm, weil er sich gut benahm, er ging, ihr Lehmann kam. Doch wenn Herr Lehmann, der Barbar, mitunter kam zu früh und laut mit Sigi schrie, da sagte sie: Was kann der Sigismund dafür, dass man ihn schön ist? Was kann der Sigismund dafür, dass man ihn liebt? Die Leute tun, als ob die Schönheit ein Vergehen ist. Man soll doch froh sein, dass es so was Schönes gibt. Was kann der Sigismund dafür, dass er so schön ist? Der Sigi ist nun mal ein süßer Kavalier. Und dass er immer bei den Damen gern gesehen ist. Was kann der Sigismund dafür? Was kann der Sigismund dafür, dass er so schön ist? Was kann der Sigismund dafür, dass man ihn liebt? Die Leute tun, als ob die Schönheit ein Vergehen ist. Man soll doch froh sein, dass es so was Schönes gibt. Was kann der Sigismund dafür, dass er so schön ist? Der Sigi ist nun mal ein süßer Kavalier. Und dass er immer bei den Damen gern gesehen ist. Was kann der Sigismund dafür? Men Hans Skaarup, det der virkelig undrer mig, det er, hvordan det lykkedes Hitler i 1933 at vinde berlinerne for sig. Dette Berlin, som jo var så forlystelsessygt, som var så frigjort, som var så marxistisk, socialdemokratisk. Hvordan kunne det lade sig gøre? Det gjorde han heller ikke. Han vandt aldrig berlinerne for sig, fordi de var alt for frigjorte. Hans base lå først og fremmest i Sydtyskland, i München. Berlinerne gik, og de gik aldrig rigtig med Hitler. Men der var jo det ved det, at Tyskland havde fået en række forskrækkelser. Vi har talt om Første Verdenskrig, krisen i 23 med pengene, der forsvandt, så kom 29 Wall Street-krakket, som jo også gav en forfærdelig arbejdsløshed i Tyskland. Og Tyskland var blevet ramt på alle de ømme punkter, altså den der tyske sparsommelighed og anstændighed, som altid har præget Tyskland, den var ramt. Og samtidig så følte de også, at de var blevet frygteligt dårligt behandlet i Versailles ved fredsslutningen. Og det kunne Hitler jo bruge. Altså, at han kunne bruge alt det der. Og så havde han jo jøderne, som jo sad på, de havde mange indflydelsesrige stillinger. Dem kunne han bruge som prygelknappe. Og de sad jo også inden for kulturlivet. Det gjorde de i allerhøjeste grad. Jeg kan huske, at jeg talte en gang med en meget kendt tysk operasanger, som jeg interviewede, og han sagde, at den overladning, der skete der efter 33 med, at jøderne blev smidt ud, det er Tyskland egentlig aldrig kommet over. Det var et så væsentligt indslag i tysk kultur, som man pludselig fjernede. Og det har de faktisk lidt under lige siden. Men hvordan kan et stort publikum, som tiljublede for eksempel alle de store jødiske kunstnere på scenen, for eksempel, hvordan kunne de lige pludselig bringes til nærmest og hade dem i stedet for? Det gjorde de jo heller ikke. Det gjorde de jo ikke, fordi de almindelige mennesker, jeg har jo talt med, også danskere, der har boet i Berlin dengang, kendte en gammel komponist, som boede dernede i mange år. Han sagde, jeg havde da ikke noget mod jøderne, og selvom om vi fik besked på, at vi ikke måtte handle, jeg handlede da stadig væk hos min gamle købmand og grønthandler, som jeg altid havde gjort. Så det var jo ikke dem alle sammen. Men der kom jo et så stort pres ovenfra. Og det er jo det mærkelige, og det har jeg tit tænkt over, det der med, at man kunne forføre et så oplyst folk som det tyske, og at folk, der havde manifesteret sig så stærkt i Weimarrepublikken, også at prøve på at skabe en demokratisk stat eller et demokratisk land, at man så kunne forføre dem så voldsomt. Men det var altså nøden og elendigheden, der gjorde, og så kommer der pludselig en stærk mand og siger, nu skal jeg nok sørge for det hele. Og der var ingen hjælpepakker, som der er i dag? Nej, det var der ikke. Inden for EU? Nej, det var der ikke. Men den
nazistiske kultur, som så blev sat i stedet for den kultur, som var? Hvordan var den kultur i forhold til det, som så blev erklæret for entartet? Kedelig. Det var absolut meget, meget kedelig. Alt fyrværkeriet, alt overskud, alt livsglæden forsvandt jo. Det blev jo ensrettet, og man måtte ikke det ene, og man måtte ikke det andet. Alt det, der havde boblet og givet overskud, alle disse kabaretter, for eksempel i Berlin, de blev lukket. Alle barerne, hvor de sådan mere eller mindre seksuelle mindretal kom, og sådan, de blev lukket. Og mange af de mennesker blev sendt i koncentrationslejre og døde jo altså under frygtelige forhold. Det gjorde socialdemokraterne også. Det var ikke bare jøderne. Jeg undrer mig over, at det var muligt, men... Altså, Tyskland skulle altså åbenbart igennem disse to meget voldsomme operationer, som 1. og 2. verdenskrig var, for at komme ud på den anden side, og så blive det højt respekterede land, som vi har i Europa i dag. Det er meget filosofisk, meget interessant. Er konnte küssen und tanzen wie kein Zweiter. Er kam und sah und siegte gleich im Nu. Viel Monde hat er gekämpft an Frankreich drüben, bald an der Weichsel, Piave irgendwo. Jetzt ist ihm nichts mehr geblieben. Er wurde Gigolo, denke nicht mehr an die Zeiten, wo du als Husar Gold verschmiert sogar konntest durch die Straßen reiten. Uniform passé, Liebchen sagt adieu, schöne Welt, du gingst in Fransen. Wenn das Herz dir doch bricht, zeig ein lachendes Gesicht. Man zahlt und du musst tanzen. Er wurde Tänzer, die Erde dreht sich weiter. Der kleine Leutnant hat's für sein täglich Brot. Wenn nur das Mütterchen einmal wieder heiter, sie darf nicht fühlen mehr von bitterer Not. Dort, wo beim Sekt er gelauscht die schönen Lieder, wo er getanzt hat in dulce Jubilo, dort tanzt er täglich jetzt wieder, doch nun als Gigolo. Schöner Gigolo, armer Gigolo, denke nicht mehr an die Zeiten, wo du als Husar Gold verschnürt sogar konntest durch die Straßen reiten. Uniform passé, Liebchen sagt adieu, schöne Welt, du gingst in Fransen. Wenn das Herz dir auch bricht, zeig ein lachendes Gesicht. Man zahlt und du musst tanzen. Man zahlt und du musst tanzen. Nu har vi jo først og fremmest beskæftiget os med den lettere muse, men der var jo også den sådan tungere del af kulturlivet. Det meget seriøse teater, Gustav Gründens, vi har nævnt ham, det var ham, som spillede Mephisto.
Ja. Han er jo et helt program værd i sig selv. Ja. Men så er der også Wilhelm Furtwängler, den store dirigent. Ja. Og ham har du et ganske specielt forhold til. Hvordan det? Det må man sige, fordi da jeg var en stor dreng på 14 år, der hørte jeg for første gang hans indspilning af Beethovens pastoralsymfoni. Og den gjorde et så stærkt indtryk på mig, så han har siden da været min yndlingsdirigent, og den dirigent, der sådan set har spillet hovedrollen i mit lange musikalske liv. Hvad er hans forhold til Berlin? Han er jo et produkt af 20'ernes Berlin, og det var måske i virkeligheden ham, der åbnede det for mig, fordi hans indspilninger fik mig til at lukke ørerne op, og så kom der jo andre ting også. Og jeg synes, at han repræsenterer nok den allerhøjeste, fineste kvalitet, som 20'ernes Berlin havde. Jeg kendte en jødisk dame, som levede dengang, og hun fortalte mig, at når hun var til Furtwängler-koncert, så var det næsten som en erotisk ekstase at opleve ham spille Beethoven. Og det, nu var han, han var også en stor erotiker. Jeg har kendt begge hans koner, så det ved jeg. men han havde altså en særlig åndelig fordybelse i musikken, som i hvert fald har betydet utrolig meget for mig, og det har den jo også for 100.000 andre mennesker. Vi ved jo både fra film og teater og historien i det hele taget, at han jo valgte at blive i Berlin og dirigerede nogle fantastiske koncerter, mens bomberne nærmest sprang hen over hovederne på dem. Ja, hvorfor valgte han at blive? Han sagde, det har jeg nemlig undersøgt meget, jeg har også talt med nogle af hans musikere, både i Wiener Philharmonikeren og i Berliner Philharmonikeren, altså folk, der har kendt ham. Han protesterede jo i 34 mod systemet og mod, at man indrettede musikken, skrev altså indlæg i Berlinerbladene, men altså Goebbels lukkede jo munden på ham. Men han sagde, det er nødvendigt, at nogen af os bliver og redder, hvad reddes kan i det nye Tyskland, altså redder Goethe og Beethoven fra vandalismen. Vi er nogen, der må blive her. Og det gjorde han så. Og det kom jo altså til at koste ham meget dyrt, fordi man påstod jo efter krigen, at han havde været lidt for langt fremme. Men han blev aldrig medlem af partiet. Han er en af de få, der protesterede. Så jeg har altid syntes, at det valg, han gjorde, det var det rigtige. Og alligevel, så skulle han lide den torte, at han skulle afnazificeres. Ja, det skulle han. Det skulle han. Han kom blev stille for en afnazificeringsdomstol. I 1946, og det harmede ham så forfærdeligt meget, at han skulle det. Men du har taget en rekvisit med? Jeg har en virkelig et relikvie her, og det er Furtwänglers æresdirigents stav. Hvordan ved du, at det er det? Fordi jeg har lavet forskellige udsendelser om ham i Danmarks Radio, og så var der en aften, hvor jeg havde lavet en udsendelse om alle hans indspilninger fra krigens tid, som havnede i Moskva, og så kom tilbage til Berlin. Men det er altså en helt anden historie. Men den her var der en dame nede i Roskilde, der havde hørt, og hun ringede mig så op, og det viste sig, at hun var datter af maleren Paul Fischer. Og hun sagde, at jeg har Furtwänglers æresdirigents stav, og den skal de have, for jeg tror, de vil sætte pris på den. Og så var jeg nede og hente den, og hun havde så fået den af via sin søster, som var meget god veninde med Furtwänglers første kone, der var dansk, Sidla Furtwängler, som jeg også har kendt. Den er altså fra før 1942, for de blev skilt 1942. Men jeg kunne godt tænke mig at vide, hvilken historie den har. Det ved jeg altså ikke. Men Richard Strauss har en mand til. Han har fået en mand til. De var begge to medlem af Reichsmusikkammer i 1933, og det kan jo være, at de har fået den der. Men hvis nu der havde været hagekors her i stedet for den her stjerne, så havde den været mange penge værd. Men jeg vil ikke sælge den. Tror du, at han er dirigeret med den? Nej, det kan man ikke. Den er alt for tung. En dirigentstav er meget, meget, den er tynd og meget, meget let. Nej, det har han ikke. Det er Ibenholt Ibenholt og elfenben. Men udover dirigentstokken, så har du jo også andre rekvisitter, som er her på bordet. For eksempel kopperne her og den her fine flødekande. Hvor har du det fra? Dem har jeg arvet fra en dame i Berlin, der hed Jutta Marx, som jeg lærte at kende i 1960'erne. Og hende blev jeg meget gode venner med, og hun havde sådan nogle smukke ting, smukke glas og porcelæn, og hun sagde til mig, du er den, jeg kender, der vil mest værdsætte det, så det skal du arve. Og det kom jeg så til. Og det interessante ved det er, at det har overlevet krigen. Altså, hvor så meget gik tabt. Jutta Marx var en meget smuk kvinde i øvrigt. Hun var nogenlunde lige med århundredet. Hun opvoksede i en meget fin familie.
Hendes mor giftede sig anden gang med en konsul Max, som var jødisk oprindelse og meget velhavende. Så de levede altså det bedre liv i Berlin. Og hun fortalte mig, at hun dansede, hun var til T-dansang på Hotel Adlon. Eller Eden, jeg kan ikke huske, hvad det er for en af dem, hvor Marek Webers danseorkester spillede. Det var et af de mest berømte dengang. Så der dansede hun til søndagsdansang sådan nogle steder. Og det var et meget fint hjem, og der kom blandt andre den pavelige nuntius, Pacelli hed han. Og det var ham, der senere blev Pius den 12. og blev pave i Rom. Og jeg har simpelthen tænkt, at de her kopper og også glas, jeg har, det har stået på bordet, der hvor han var gæst ofte. Og jeg har simpelthen tænkt på, når jeg har taget sådan en slurk kaffe, det kan jo være, at paven har drukket af de her kopper. Hvad var så hendes skæbne i og under og efter krigen? Hun havde sådan set en meget trist skæbne på mange måder. Hun blev sygeplejerske ved fronten i slutningen af krigen. Og da russerne kom, blev hun voldtaget af 14 russere. Det har hun aldrig selv fortalt om, for det lå så dybt i hende, men det har jeg hørt fra andre. Men hun havde altså en urkraft, så hun efter krigen havde hun altså reddet nogle af sine ting, og hun skabte så en eller anden lille virksomhed, hvor hun klarede sig. Men umiddelbart efter krigen blev hun ansat hos de amerikanske besættelsestropper, fordi hun kunne tale engelsk, og det var en stor fordel på det tidspunkt. Og hendes gamle mor, die Frau Konsulin, som jo virkelig havde været på højeste plan, hun stod altså udenfor der, hvor Jutta vaskede op hos amerikanerne, og så kunne Jutta der fra køkkenet stikke lidt mad ud til sin mor. Og så fortalte hun mig, og så kom der en præst forbi, som de kendte, og så sagde han, ja, aber Frau Konsulin stehen Sie hier und betteln, altså Frau Konsulin står de her og tigger. Det var jo altså en ydmygelse uden lige. Men det hører jo også med til historien om 20'ernes Berlin, at mange af disse skæbner, som havde det fantastisk godt dengang, oplevede de frygteligste ting. Auf die Zeit, das Leben hat eine Ewigkeit. Wer hat noch nie von Glück geträumt, wenn der Winter Abschied nahm? Wer hat noch nie verliebt gereimt, immer wenn der Frühling kam? Denn in uns allen blüht die Sehnsucht nach dem einen, von dem wir meinen, es wär das Glück, die große Liebe. Es kommt die Zeit, wo wir verstehen, Dasein, wie bist du schön. Das euch gefällt, die Melodie erreicht die Sterne, jeder von uns hört sie so gerne, von Liebe singt das Lied, von Treue singt das Lied, und es wird nie verklingen, man wird es ewig singen. Fliegt auf die Zeit, das Lied bleibt in Ewigkeit. Von Liebe singt das Lied. Und treu
des ewig singen, flieht auch die Zeit, das Lieb leid in Ewigkeit. Den Kultur, som man jo havde i Berlin i 20'erne og op til 1933, fortsatte den, kunne den fortsætte efter krigen på en eller anden måde? Nej. Slet ikke. Det er så mærkeligt, fordi man kunne tænke sig, jamen, hvorfor tager man ikke det bedste op? Men der var altså sket, det skete jo også med den første verdenskrig, der sker jo nogle enorme skred i kulturen og altså når de der store krige. Den verden, der kom ud i 1918, var jo fuldstændig anderledes end den, der gik ind i krigen i 1914. Og det samme skete også i 45. Så det kunne man ikke. Altså, det var forbi. Der kom nogle helt andre, der var nogle helt andre moderne komponister, Karl-Heinz Stockhausen og så videre. Og det samme skete også med film og med musik. Det var en helt anden verden. Nej, det var historie. Og det var det også i den forstand, at hele det gamle Berlin lå i ruiner. Der fandtes ikke noget særligt. Jeg kan huske, da jeg var i Berlin første gang i 61, der var der jo stadigvæk mange ruiner. Der kiggede jeg sådan efter, om der var noget, men der var ingenting. Den gamle filharmoni var bombet, og alt var, der var næsten ingenting tilbage. Så den filharmoni, der er der i dag, ja, det er ikke bygget oven på ruinerne af den gamle? Nej, den gamle lå over i øst, over ved Potsdamer Platz, i noget, der hedder Bernburger Straße. Og jeg har været derinde, og der er en børnelegeplads i øjeblikket, der er bygget en stort kompleks ovenpå. Det er mærkeligt at tænke på. Men alligevel, Berlin er jo genopstået som en fugl fønix. Ja, det er den. Og det er jo det er så sjovt, fordi den der kraft, som ligger i den tyske folk, den tyske kultur, den kan man jo altså ikke underkue. Den blomstrer stadigvæk, fordi det er så godt. Thank you.